Povelino mere med på denne her film. Med min lille, søde, lille frittedreng, Sebastian, som er blevet storbror nu. Så til den 5. maj, så får han sin lille søster her hjem. Fordi så er hun klar til at flytte hjem fra sin mor. Og hans fritte lille søster skal hedde Putte. Den der, det er en orm. En helt almindelig regnorm. Den vrider sig igen. Ja da, det er jo sådan orm gør. Det er ulækkert. Vi må finde noget mudder et andet sted. Nå, hvad, Sebastian? Hvad er nyt, skønjomfru? Åh, nej. Her, tag det. Prinsesse! Halløj! Du må ikke smide mudder på statsministeren, den stakkels mand. Måske skulle vi lege et andet sted. Så er den der. Så kan I selv se, er han ikke bare så min lille frittedreng, Sebastian? Det her mudder, det er bare så smattet. Her er der også de ægle orm. Jeg kan ikke lide orm. Det er jo bare en orm. Badum, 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 badum. Goddag, prinsesse. Du er utrolig. Morgen. Godmorgen. Ja, det er mudder, det lander alle steder. Ja, kom så, Pjok. Kom og lad med mig og dette mageløse mudder, ikke? Er der noget i vejen, prinsesse? Jeg ville ønske, at jeg også kunne lege i det der mudder. Jamen, det kan du da også godt. Prinsesse! Der er noget, jeg godt vil vise dig. Hvad? Jo, se den her fine orm. Den er ikke spor fin. Den er slimet, og den lugter. Den hverken lugter eller er slimet.
den vrider sig i hvert fald. Se, den vrider sig. Ja, men orm er nødt til at vride sig. De bor jo i mudder. Gør de? Mm. Og de tykker mudder, så det bliver lækkert og godt smattet. Mm. Altså, jeg kan godt lide smattet mudder, men jeg rører altså ikke en orm. Jamen så kan du slet ikke mere lege i mudderet, vel? Mm. Vel kan jeg det? Kan du? Så? Ja. Læg, sagde det lige. Godt. Nu kan ormene ikke røre mig. Wow. Hej. Det tror jeg nok. Halløj. Du synes ikke, den er ulækker? Ikke så meget, for selvom denne her orm, den vrider sig, så er den også sjov. Og også lidt sød. Ja. Og så kan den godt lide mudder. Ligesom mig. Hej, dukke. Er det kage? Nej, et mudderslot fuld af orm. I må ikke forskrække ormene. Men jeg vil nemlig beholde dem altid. Altså gemmeleg. Nu kommer jeg! Jeg skal finde statsministeren. Har du nogen idé om, hvor han gemmer sig? Det kan være, at han er gået ind. Nu kommer jeg! Det bliver godt. Hvor er du? Du Mille. Ja, stryg sejlet. Pas på! Togehorn far ud! Nu kommer jeg! Pas på øvne! Jeg har her. Og have det her. Det er lille Sebastian. Ned, Pjok. Gilbert er meget træt.
Hjælpe dig, prinsesse. Vil du gerne have den der ned? Godt. Sådan. Vær så god. Det er ikke nemt at forklare, hvad du vil have. Vil du, prinsesse? Prinsesse!